Nej, men det var bare for at sige, at det er sådan over de sidste 5, 6, 8 år eller sådan noget, der er jeg sådan begyndt at skrue ned for den, og skrue op for vinterbadning, og skrue op for nogle vandreture, og nogle lange vandreture, og lave nogle andre ting, fordi at jeg kunne godt se, hvor det her, det er på vej i en forkert retning. Ja, det bliver bare hverdag på en eller anden måde, ikke? Altså, det bliver sådan noget, man bare gør. Jeg gider heller ikke det her mere. Og så er det meget skægt faktisk, når jeg snakker med en kammerat eller kammerater, stadigvæk efter så mange år. Så hvad skal du lave i weekenden? Men der tager jeg mig selv i at sige, jamen jeg skal bare, og så lister jeg bare op, jeg skal til fodbold med min datter, og så skal vi lave alle mulige fede ting, og bla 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 bla, men der er ikke noget alkohol. Og så kommer der sådan en bare ind. Ja. Bare? Det er hjernen, du synes, det er bare? Ja, jamen det er ret. Hele dit liv er bare. Ja, jamen det er ret grineren, eller ikke grineren, men det er vildt, at man har det sådan der, ikke? At Jamen det er helt vildt. Når du stopper med at drikke, så bliver tulipanerne bare større og større. I år mit trip, det er efterårsfarverne. Det går helt amok med efterårsfarver, ikke? Men lad os se en gang, jeg har lige siddet med min søn og sagt, det er sådan et kontinuerligt maleri ved Hareskoven, man kører forbi toget. Det er bare Monet.